Jeg hedder Torben og arbejder her på VIA University College. Jeg synes, det er rigtig spændende med brændevinen sammen med Marie her. Jeg synes, brændevinen gør lidt, at det fjerner frugtsmagen fra æblen en smule. Så når man så smager den anden, hvor det virkelig kan smage æble, så tænker jeg, at hvis det skal være så mere æblesmag, så er det helt klart uden brændevin. Jeg synes, det er æble, der smager bedst, men ideen og det, som brændevin tilfører, det er altså to måder at gøre det på, men det er så rigtig godt. Jeg hedder Jacob, og jeg er kok her på VIA University, og jeg har smagt de forskellige æblesorberer. Og det er meget klart, og meget råvaren skinner igennem. Det er som at bide i et frisk kaliberæble, for eksempel kalibersorbet. Det er rigtig lækkert. Jeg hedder Mette, og jeg er cater her på VIA University. Jeg synes, det er nogle fantastiske sorberer. Filippa synes jeg er lidt for sød, men det er godt, det er æblet også, så på den måde passer det godt sammen. Jeg er meget, meget vild med den der nye æblesort, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Valant. Specielt med vanilje, jeg synes, det var meget... Man fik nogle associationer til noget æblekage, eller andet, det kunne jeg rigtig godt lide. Jeg synes, det var spændende med brændevin, fordi det gav et helt anderledes twist til... Man kan bruge den til noget andet, end man kan bruge de andre sorberer til. Altså bruge den måske mere finere dessert, eller hvad kan man sige, fordi der er den her alkoholsmag i. Men altså, all in all generelt synes jeg, det er fantastiske sorberer. Jeg synes, de var smagt meget ægte af æble. Altså, de smagte meget af Danmark.